Hey folkens, velkommen til den her video. I dag sidder vi inde i Fortnite i dag, og sidste gang blev vi andenplads og var tæt på at vinde. Nå, men jeg tænker, vi skal prøve at se, om vi skal finde et sted at lande. Jeg tænker, skal vi ikke bare lande her? Vi kan også lande her, det er måske bedre. Ja, det gør vi. Derovre er jeg mere vant til, men... Ej, nu lander vi her, så kan vi løbe derover af bagefter. Okay, der er også en anden, der lander her. Det er ikke helt godt, eller jo, det er fint nok, for jeg vil gerne have kedes, men ja. Jeg vil nok gerne bare lige have et våben først. Og shoot der. Det var godt nok, så har vi nager og noget splashes. Så tager vi lige. Så har vi allerede 90 shit. Det er ikke det bedste, det er heller ikke det dårligste. Og vi spiller simpelthen build. Det er jeg altså ikke så vant til, så jeg kommer ikke til at bygge ret meget, men jeg kommer nok til at bygge en smule. Jeg ved egentlig ikke så meget om at bygge. Der er lige en, vi lige skal have taget os af. Der er sådan en, der ikke bygger særlig meget selv. Der er et shotgun til mig. Kom så. Det her, hvad synes du egentlig om mit skin? Det her, det er faktisk mit yndlingsskin. Det er mit yndlingsskin i den her sæson, der er. Og jeg har glædet mig så meget til at få det. Jeg holder mig lidt beskæftiget her, fordi jeg vil bare lige... Jeg er ikke den bedste til at bygge, så hvis jeg kommer imod en, der er god til at bygge, så skal jeg lige være lidt forsigtig. Og hvis man bare går ud her, så kan man godt risikere ikke at klare sig sådan helt godt. Nu kommer der... Jeg ventede faktisk lidt spændt på, om den kom. Sådan der, det skal vi lige se. Det er nok en god idé, hvis vi tager den her nu, fordi så har vi fuldt shit, og så kan vi løbe direkte imod det. Og det er fint. Jeg ved godt, vi nu er måske bedre til at fejle op, men så vil vi prøve at se, om vi kan blive Godzilla. Det kunne da være fedt. Kunne du ikke det? Altså, nej, vi nåede det ikke. Der er en, der er Godzilla for os. Nederen. Vi var tæt på det. Ja. Vi tager lige og sætter os her i busken. Fordi så har vi større chance. Det er først, når det er, vi begynder at få den der, hvad den hedder,
den der indtil da kan vi jo bare skyde på ham, så længe vi har lyst til. Jeg har ikke fået den endnu. Mærkeligt nok. Men det er bare fint for mig. For pokker. Yes, vi fik ham. Han valgte at skyde mig i stedet for. Vi går herover og henter lootet. Jeg ved godt, det måske er lidt risky. Men der er noget loot der, jeg gerne vil have fat i. Der er også ret mange, der er her nemlig. Der er lag. Det var da mærkeligt. Mit helt nye internetsystem. Det burde ikke gøre så lag, og vi skifter hurtigt. Hør her. Jeg ved godt, jeg ikke rammer særlig godt lige nu, men det er altså lag. Altså, jeg plejer ikke. Det har faktisk fungeret godt nok. Jeg har haft nogle prøver og sådan noget. Ja, jeg skal bare lige vende mig til dem. Nej. Pis. Nå. Ved du hvad? Vi prøver igen. Det kan godt være, at vi skal prøve at spille sivebid, for jeg er altså ikke vant til at spille det her. Jeg tror, vi prøver at spille sivebid. Ja, det gør vi. Det er det, vi gør. Vi prøver at spille sivebid. Ja. Så nu klipser jeg med fingrene, og så er vi inde i sivebid. Nå, nu må vi jo se, om vi kan vinde. Det ved jeg ikke, om vi kan. Jeg synes, vi skal lande her. Ved du hvad, vi lander mit normale spot. Vi lander her. Det er også det, der er noget langt, så. Her lander vi i stedet for. Det er det mit yndlingslag, for jeg har altid en metode. Og nogle gange så lander jeg der, fordi så er jeg sikker på at få et våben med det samme. Det tror jeg faktisk er bedst, men vi lander lidt dumt. Ja, vi lander her, og så løber vi derop bagefter, fordi vi lander lidt dumt, og det vil... Vi vil ikke lande deroppe alligevel, hvis det var, så vil vi lande på bakketoppen, og så kunne vi lige så godt gå hernede. Så. Vi tager den her. Det er også fint nok, så får vi noget... Porterbomber, ja. Det kan vi godt tage. Jeg er bare ikke så vant til at bruge dem, fordi jeg faktisk ikke... Jeg har egentlig aldrig sådan brugt dem rigtigt. Jeg ved egentlig ikke hvorfor, men det har ikke rigtig været mig. Så man siger, det er smart. Så. Så er det fint. Hvad får vi? En bedre ære. Okay. Det var det. Yes, det var fint nok. Så tager vi den her, og så sætter vi den her i anden rækkefølge. For vi får jo flere våben hen ad vejen. Vi skal bare lige se. Der havde vi glemt en anden boks. Så nu løber vi op. Altså, jeg prøver at spille blødt, men jeg har ikke så meget spillet blødt. Jeg har altid spillet sivblødt, og det er udelukkende fordi, at jeg kom ind, så var folk jo meget bedre til at bygge end man var, fordi at jeg kom lidt sent ind at spille. Når man kommer lidt sent ind at spille,
så så er man ikke sådan den bedste til det, men så spiller jeg sådan lidt så spiller jeg det lidt ind imellem bid, for at kunne blive bedre til at gøre det. Så det er ikke fordi, jeg ikke prøver at kunne lære at spille det. Det er bare, jeg spiller ikke nær så godt, hvis jeg gør det. Og sidste gang kunne jeg ikke finde ud af at ramme. Det er jo ikke noget med det at gøre. Men jeg har altså også et nyt tastatur, jeg lige skal vende mig til. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg skal vende mig til det, fordi jeg bruger også meget tid på at skulle have det. Så jeg skal jo også, hvad man skal sige, have det gamle tilbage. Det har jeg bare lige indtil jeg har fået det fikset regnet ordentligt. Altså tasterne til sådan noget, men det er ikke noget, man gider at gøre sådan. Det tager noget tid at gøre, så det er ikke noget, man lige. Jeg gider bare ikke gøre det hele tiden. Og man kan nemt komme til at sidde med det, så det er ikke sådan. I det tilfælde er det ikke noget for mig, hvis man skal sidde længe med det, så derfor vil jeg hellere sidde med det lidt. Og så vende tilbage til det til et andet tidspunkt. Det er sådan, jeg har det med det. Spillet rummer meget, synes jeg lige nu. Det er måske bare mig. Det er nemmere at høre, hvor kisterne er, når det ikke rummer så meget. Det er måske fordi toget er lige foran os, er den lige over os. Jeg plejer at være bedre til at finde kister, det vil jeg nu sige. Det er en anden en. Deroppe, der er der en god chest. Den er de anderledes, men så den har højst sandsynligt sådan en, jeg skal bruge. Hvis ikke den, jeg allerede har i forvejen. Hvad har jeg nu? Waterbeefen, ja. Jeg er godt fluet nu. Du vil jo godt begynde at løbe derop af. Ja. Kunne I egentlig. Altså, jeg ved egentlig ikke rigtig, hvad jeg skal uploade på kanalen. Lige nu har det bare været primært kun Roblox og Fortnite, men jeg har nogle idéer, men jeg er sådan lidt, om jeg skal uploade det, fordi jeg har en idé, jeg vil sige noget til jer, inden I siger noget i kommentaren. Jeg kommer ikke til at kunne uploade Minecraft, fordi jeg har nogle problemer med, men det kan være, at jeg kan uploade noget, der minder om Minecraft i stedet for. Og jeg vil virkelig gerne optage Minecraft. Det virker bare ikke ordentligt. Jeg synes, det skal virke godt, hvis jeg skal optage noget. Det hjælper ikke noget, du ved, jeg har forsøgt, men når jeg optager, så klipper den, så filmer den ikke. Så stopper den med at filme. Hvis vi siger, at den har sådan et billede, og den bliver den på, og så har den måske et ryg en gang imellem, og så er der måske 3 billeder i selve videoen, i stedet for at der er en video, der kører. Og det gider jeg ikke. Okay, nu fik vi i hvert fald en
til at være beskæftiget os. Det var meningen, vi skulle have været lidt mere. Okay, vi skal fokusere mere på rammen. Sådan der. Okay, så hvis jeg mere sådan zoomer ind og forsøger at ramme i stedet for at... Så rammer jeg bedre. Nu bruger jeg også min skud i stedet for at fokusere på ikke at bruge min skud. Ja, okay, man rammer faktisk bedre, når man zoomer ind. Og det glemmer jeg at gøre. Jeg bruger sådan noget mere, så skyder jeg bare, i stedet for at zoome ind. Men jeg kan se, at jeg rammer bedre, hvis jeg zoomer ind. Så det er bedre, at jeg gør det. Okay. Men det er godt. Okay, zonen. Men jeg skal altså lige se, hvad der er. Der er ikke noget særligt egentlig. Så skulle det have været længere hen. Nej. Vi skal bare ind af nu. Okay, level op. Jeg ved 124. Det er ikke dumt. Okay, der kommer flere. Men hvis jeg bruger længere tid selv om at sigte på personen, i stedet for at bare stå og så skyde non-stop, og det er det, jeg kommer til at gøre, så vil jeg jo formentlig ramme bedre og få mere skade ind på dem, end at jeg selv mister så meget skade, som jeg gør. Sådan der. Okay. Man kan godt se, at man rammer mere præcis, når man zoomer ind. Og jeg kunne godt overveje, fordi så er flere skud. Men ved du hvad, jeg tror det er bedre, at jeg øver mig i at zoome ind. Og det gør jeg ikke, hvis jeg har så mange skud, fordi så tænker jeg bare, nu skyder jeg bare, skyder. I stedet for. Og det er også fint. Fordi det er fint nok, det er sådan, jeg plejer at gøre normalt, men jeg rammer da bedre, hvis jeg zoomer ind. 5 kills, det er da ikke dumt. Jeg har også lidt healing. Jeg plejer faktisk ikke så tit at rende rundt med healing. Jeg plejer at have et våben nogle gange i stedet for. Men jeg ved godt, det ikke er den smarteste i verden, men ja, altså, det er bare mere til. Altså det her skin her, altså jeg har virkelig sådan glædet mig til, da jeg endelig fik det, og nu har jeg endelig fået det. Jeg kan rigtig godt lide det. Hvad synes I egentlig om det? Det må jeg bare gerne skrive. Det er sådan, du ved, det er Battle Passet. Altså skinnet har jeg haft i noget tid, men sådan, du ved, at sælge den til det her. Det er fordi, rød det er den, for mit vedkommende er rød min yndlingsfarve og den flotteste farve, der eksisterer. Jeg synes ikke, vi har ret meget rød her i verden. Men jeg har sådan rimeligt, men det er ikke sådan, der er mange flere andre farver end rød, og det synes jeg er lidt ærgerligt, når nu hvor man rød er min yndlingsfarve. Og det vil jeg sige, det kan jeg bare rigtig godt lide, altså. Jeg tror også, der er mange, der godt kan lide rød, men det er også fordi, det er en meget flot farve. Det passer godt sammen med mange ting, sort, guld, altså det her skin her, altså at de har fået lavet det så sejt, det kan jeg simpelthen ikke, altså det er derfor, jeg glæder mig så meget til at få det, fordi altså det her, det er nok en af de fedeste skins, der har været, imens jeg spiller Fortnite, og det er sådan i Battle Pass, og jeg har spillet det i noget tid nu. Jeg har ikke spillet det så længe, som mange har, men jeg er alligevel en ret god chat. Jeg tror, at hvis vi skal vinde, så tror jeg ikke, vi skal gå efter at få at gå op på øen.
Fordi så tror jeg, at vi wisher for meget. Og så ender vi med at tabe i stedet for. Så tænker vi buscamper lidt her, og så finder vi ud af, hvad vi så gør bagefter. Altså, Minecraft har jeg forsøgt jo, og det går ikke godt, det kan jeg ikke filme. Men jeg har fundet noget, der måske kan filme, og så det fungerer bedre. Og så er jeg i gang med at prøve at se, om jeg kan få downloadet noget, men man skal være i kø for at få det spil ned. Og det har jeg brugt flere dage på nu. Kan lige se, hvad kø er jeg i nu. Jeg er stadigvæk kø nummer 15. Og jeg har stadigvæk prøvet, og jeg kan... det var dumt. Det kan jeg afsløre det hele. Men jeg er stadigvæk i nummer 15. Og altså, jeg er stadigvæk sådan... Hvad man skal sige... Der er... Jeg er i kø som nummer 15 til at kunne få downloadet det spil. Og selvom at jeg prøver at gøre det når jeg står op, eller selvom jeg prøver at gøre det når jeg lige er kommet hjem fra skole, så skal jeg stadigvæk vente. Jeg ved ikke hvor længe, og jeg håber bare, at det kommer til at lykkes på et tidspunkt. Og det er ikke engang sikkert, at jeg kan filme det, så det er sådan lidt... Men det er sjovt at spille. Jeg spiller det ret meget på telefonen. Okay, vi er 10 mennesker til... Ej, der er 9 andre end os. Så... Ikke dumt. Hvis vi kan rende med et win, det vil være så fedt. Spørgsmålet er, om vi kan det. Skal vi se... Det er ikke... Det her det er virkelig. Har vi en del nu? Det skal de også. Okay. Hvad er det for en bot, der er der nu? Skal vi zoome ind og kigge på det? Hvis vi går ind og så ser på, hvad... Hvad er det den? Kan man hyre den person? Nej, det kan man ikke. Man kunne faktisk lidt. Ja. Jeg har ikke lyst til at fejle lige nu. Jeg tror ikke, at hvis det er den person, så tror jeg ikke, vi kan hyre personen. Det vil ellers være rart, hvis vi kunne. Nej, vi skal alligevel ind imod zonen, så vi kan lige så godt gå ned og så tjekke os, om vi kan få dem på vejen, altså. Men nej, zonen bevæger sig hurtigt. Vi kigger jo kun lige hurtigt. Det er ham. Den kan vi ikke rigtig hyre. Så det er lidt ærgerligt. Men vi tager løbet. Vi skal et stykke ind. Jeg ved godt, det er risky, men vi... Nej, vi kommer ud fra zonen. Jeg havde faktisk regnet med, at vi kom... Okay. Nej, der er andre spillere. Det er kun en bot. Okay, der er en anden, der er i sådan... Der har stansen. Vi forsøger at stikke af ind. Vi stikker ind herover i stedet for. Fordi der er vi mere større chance. Og så kan vi komme ind mod vandet, og så kan vi få healing fra vandet, som vi har waterbriefing jo. Så jeg tænker, det er det bedste. Nej, der er en bil der. Ja. Nej, vi kan ikke svømme. No. Yes, der er sådan en. Okay, der er en stor fight derovre. Nej, der er en spiller. Pis. Vi lander her, og så tager vi ham. Nej, han er svær. Lagspil. Ikke nu. Hvor er han? Nej. Vi fik en 6. plads. Goddammit. Jeg kom til at dø af fordamage. Jeg blev stresset. Der er faktisk ikke at blive.
Ved du hvad? Det her, det er fint. Vi fik en 6. plads, og det er ikke det bedste i verden, men det er heller ikke det dårligste, og jeg er okay tilfreds. Jeg synes, det er fint. Vi kom langt i det her game, og jeg håbede, det var et win, men jeg tror, der er noget, nogle gange så, jeg ved ikke hvorfor, nogle gange spiller jeg bedre end andre gange, jeg ved ikke hvorfor, altså den her gang, der spillede jeg ikke særlig godt. Men jeg vil bare sige tak fordi I så med i den her video. Jeg gør af mit allerbedste, men jeg bliver rigtig glad, hvis I gad at gå ned og subscribe, hvis I har lyst. Altså, det er rigtig glad, hvis I gjorde det. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I så med i den her video. I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis I har nogle forslag til nogle spil. Jeg har bare problemer med nogle spil, og der kan jeg ikke få dem gjort. Så det. Og jeg siger bare Minecraft med det samme, fordi jeg er sikker på, at der er mange, der gerne vil se spille Minecraft. Men jeg har prøvet, og jeg har også øvet mig, men det fungerer ikke rigtigt. Så ja, skriv ned i kommentaren, hvis der er et eller andet. Og så vil jeg sige tak, fordi I så med i den her video. Hej!